Og så får vi noget mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Og det er rigtig meget vigtigt, at I husker det hver eneste dag. Sådan der. Du er der ikke. Ja. Sådan der.